Tempo. Ja, tak. Okay, er du klar? Ja. Vi starter med at tage en video nu. Og så begynder der mælk der. Ja. Jeg venter til du spiser det. Spis det. Chili. Er det stærkt? Det er skægt. Chili. Ad. Er det stærkt? Sæt dig ned. Er det stærkt? Sæt dig ned. Lige så Jeg det synes bare, det smager virkelig det armbånd. Du tog fandme også en lille bid. Nej, hvad så? Kan du? Kom nu. Nej, nu er jeg har taget en bid. Det gik langt ud. Og kom nu. Det er også, det er lige din tur. Du skal også 2 gange efter. Så er det din tur. Du skal tage tanden ud af den. Hvad? Nu stopper du. Tag en bid af den. Du skal ikke snakke det her. Nej. Hvad er din tur? Okay, vi filmer stadigvæk. Kom nu. Ja, det ved jeg da godt. Så begynd. Tag en bid. Eller vi filmer, nu skal vi ikke gøre det her. Kom nu. Jo, du skal ikke tage tanden ud. Tag det, tag det. Så har du også spist den her inden dernede? Nej, vi vil få en bare så. Begynd. Det er det der. Ej, jeg er glad for, at han har det. Du skal tage 2 ligesom mig. Tak. Jeg var først. Så er der også en stor bid. Og prøv at tage lidt mere. Prøv at se min. Og så se din. Kan du se mig? Ja. Så har du en stor bid. Kan du se mig? Hvorfor drikker du så meget? Ja, hvad kan du se? Det er mega meget. Kom nu, I 2. Og jeg gider ikke. Ja, vi skal. Ja. Så kunne du kille et challenge med. Og så er du det hele. Der er en banko sådan der. Ja, Golly. Ja. Nej, ikke nu. Jeg kommer først til Karno nu. Præcis. Hej med jer. Hej. Hej, det er min mor. Gå lige ud, mor. Vi laver chili challenge. Vi filmer. Og vi filmer. Og du tager ikke Karno hele banken nu. Og du er syg ud. Og du har ikke engang taget noget Fuck, mælk. det er stærkt. Og lige hvor du fik altså også den stærkeste. Det sagde Magnus, og du fik den stærkeste. Stærk er den heller ikke. Jeg har snakket noget stærkere. Men den er stærkere end hans. Mm. Og du drikker ikke engang noget mælk imens. Jeg tror også, jeg tager din. Skal du ikke brække enden af, hvor han er bil af? Hvor er modigt. Ja, med det mærke fisketøj. Hvad så er den her? Den her. Gør det ikke. Gør det, Oliver. Nå, kom nu. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Ej, Er det stærkt? Understærkt. Præcis, ikke? Ja. Er det dårligt? Mm. Må vi gerne stoppe nu? Det er nu, det begynder at blive stærkt. Farvel. Det er ikke, det er nu, det begynder at blive stærkt. Det er mega meget på toilet. Tag lige han i knud. Giv dig god tid, Magnus. Magnus. Og du skal blive her. Det er dig, der har spist. Det er dig, der føler. Derfor. Vinderne er kommet. Hæld mælk ud over dig selv, det hjælper. Nej, du skal ikke gøre det. Hov, kan man se mig? Nej, jeg kan se. Filmer jer selv? Må vi gerne slukke nu? Og nej, jeg skal slukke nu. Det er ikke stærkt, det går bare ondt i halsen. Præcis. Jeg kan godt blive syg af det. Og nej, det gider du stadig filme? Ja, nu gør jeg så også til dig. Jeg gør det.
Træk mig med tilbage. Nej, Magnus, skal du Jeg er komme mere til? derinde. Du er blevet Jeg videre. går til haveslangen. Jeg går til haveslangen. YouTube.